der, det er ikke ved stedet nu. Ghost Runner. Jamen, jeg kommer og hjælper nu. Bare. Den der. Hvis jeg ikke skal gøre. Der er en anden, der er gået ild i. Ja. Okay, kommer du lige ud og hjælper, at vi bliver skudt efter? Søs, James. Nej, det var James. Hjælp! Michelle. Michelle. Fuck et hoved. Døde du? Nej. Hvad? Nej. Men jeg er så fast i alt. Hvor er Michelle? Jackie. Pedersen. 2 sekunder, 2 sekunder. Sig til ham, at han ikke skader sin program. Så kom her. Hey, nu tror jeg det nu. Kan du ikke også lige køre mod til min pusher over min bil? Hvad? Kan du ikke også køre mod til min pusher over min bil? Pusheren over bilen. Hvor er det hen? Altså Black Market morgen. Min bil, den er hen ved Black Market Spawn, det er lige herovre med en. Jeg har ikke nogen bil. Nå, nej, der hvor man sælger sin weed. Åh, det er det. Ja, nej, Parkmans. Nej, det er Ha!